Godmorgen alle sammen. Jamen altså, tid til endnu en vlog. I har taget virkelig, virkelig godt imod mine to sidste vlogs, hvor Baloo også har været med i. Det er også klart, når han er så nuttet, at I tager så godt imod dem. Han giver også bare lige et ekstra lille pif til vores vlogs nu, hvor at man er i karantæne, og man ikke må gå uden for at møde mennesker i det hele taget. Og jeg har egentlig bare tænkt, at I skal få lov til at følge med i dag. Jeg skal hente nogle pakker. Jeg skal ikke lave sådan helt vildt meget. Som sagt, så er man jo bare herhjemme det meste af tiden. Kan ikke rigtig se som særlig mange mennesker. Jeg håber, I har lyst til at følge med i en lille hyggevlog her. Først og fremmest, så tænker jeg lige, vi skal starte dagen med en kop kaffe. Og så tror jeg også, at ham her lige skal have brændt noget energi af. Hva? Nå ja, og Baloo han klør seriøst så meget i sine ører lige for tiden. Og altså det kan være flere forskellige ting. Det kan også bare være, fordi at hans hår sådan gror ud, og så kan det irritere lidt. Det kan også være sådan øremidler eller sådan noget, tror jeg. Det er lidt klamt, hvis det er det. Det håber vi ikke, det er. Det tror jeg også, så skal man også til dyrlægen og sådan noget. Men vi har så bare købt et ørerens, som hende vi købte Baloo af, sagde, at det var en god idé at købe. Hvis han kløder sig helt meget, og det gør han virkelig, virkelig, virkelig meget. Så håber vi ligesom, det hjælper, og den pakke skal vi så hente nogle ting i. Så har vi også bare bestilt nogle andre hundeting hjem, så det kunne faktisk være meget hyggeligt lige at lave et lille hundehaul også i dag. Hvad vil du? Ej. Men first coffee. Come on. Come on. Okay, jeg har rimelig rodet på mit skrivebord, og jeg skal også lige have ordnet noget arbejde, så jeg tænker lige, at jeg først rydder op på skrivebordet, og så svarer jeg lige på nogle mails, mens jeg drikker min kaffe. Så lad os komme i gang. Nå, jeg tror, at vi har arbejdet i faktisk et par timer nu. Ikke noget, der var mega, mega spændende at se på, for jeg så jo, jeg svarede lidt på nogle mails, og det er egentlig bare basically det, jeg har lavet. Klaret lidt med min revisor, lidt regnskabstingeling. Og så har jeg også lige haft et grineflip. Og så begynder jeg bare altid at rømme mig helt vildt meget. Og Baloo, han faldt lige ned fra en stol og sådan græd næsten. Og sådan, der er ikke sket noget, nu er han glad igen, ikke? Men han fik et kæmpe chok. Jeg har fundet min træningsmåtte frem bag mig. Så jeg tænker lige, at vi lige skifter til noget træningstøj her. Sådan. Jeg tror lige, Mika har gået ud med Baloo, så han ikke kommer til at rende rundt på den her måde, mens jeg træner. Han er altid så legesyg, når vi begynder at træne. Skal du ud med far? Ej, han lugter altså så meget, når han har fået sådan noget vådfoder. Nå, men lad os lige få trænet lidt. Jeg fik lige sådan været i bad med kroppen. Så har jeg også taget lidt makeup på. Og jeg prøvede at lave sådan lidt mere girly look. Med sådan en lyserød øjenskygge og sådan noget. Lige for tiden kan jeg godt lide at eksperimentere med makeup. Jeg ved ikke, hvad der sker. Mit hår er sådan lidt ustyrligt. Og lidt greasy heroppe. Lidt sådan fedtet. I kan nok godt fornemme det lidt. Og så tænkte jeg bare, måske skulle jeg lave mit hår sammen med jer. Jeg er sådan lidt imellem, om jeg skal glatte det, for det gør jeg ikke så ofte. Eller om jeg bare sådan skal krølle det. Det gør jeg i hvert fald rimelig ofte. Jeg har jo sådan naturlige krøller, men altså overvej lige det her lige nu. Det er ikke sådan rigtig krøllet, det er heller ikke sådan rigtig glat. Det er bare sådan. Men før vi lige går i gang med det, så vil jeg gerne lige have sådan gjort noget ved min fedtede hovedbund. Sådan er det jo bare, når man træner, eller bare sådan ikke så ofte går i bad. Og det tror jeg, nogle af jer måske godt kan kende til i den her tid. Når man sådan arbejder hjemmefra, når man går i skole hjemmefra, så har man måske ikke lyst til hele tiden sådan at gå i bad, fordi der er ikke nogen, der kan lugte til en. Men I har måske stadig lyst til at se sådan nogenlunde anstændig ud. For eksempel i håret eller sådan noget. Og et produkt, jeg altid bruger, når det begynder at blive sådan lidt fedtet, som I kan se min hovedbund er, så bruger jeg altid det her produkt. Det er Batiste Dry Shampoo. Nogle af jer har måske hørt om det før, men det er virkelig, virkelig min favorit dry shampoo. Jeg har en del forskellige, og jeg har haft endnu flere forskellige gennem tiden, jeg har brugt det her produkt i, at jeg ved, i 10 år. Så det her, det er nogle af dem, jeg har. Jeg har også lige den her. De har sådan nogle forskellige nogen med forskellige dufter og forskellige sådan kendetegn, eller hvad man siger. Den her for eksempel, den hedder Heavenly Volume, og den skulle gerne give sådan lidt mere volume. I hvert fald så er det sådan en, der skal gøre det lidt mere voluminous. Give lidt mere sådan fylde. Så den tænker jeg faktisk lige at prøve. Jeg tror faktisk ikke, jeg har prøvet den her endnu. Den her har jeg brugt en del, den dufter sindssygt lækkert. Sådan lidt cherry duft. Så har vi også den her Natural and Light. Den tror jeg ikke dufter af særlig meget. Meget naturlig duft. Og så har vi en, der hedder Floral, som har sådan blomsterduft. Og det er altså virkelig rart at have nogle produkter, som faktisk også sådan tilsætter lidt duft til håret. Det synes jeg i hvert fald. Og så får også de her Batiste altså i forskellige størrelser. I den her sådan almindelige størrelse. Og jeg ved også, man kan få dem i store. Det har jeg i hvert fald haft på et tidspunkt. Og så har de også nogle her rejsestørrelser, som man lige kan bruge on the go. De er virkelig, virkelig praktiske sådan at have med i håndtasken. Eller med i ens toilettaske, hvis man skal ud at rejse. Og jeg tænker også lige, at jeg kan vise, hvordan
jeg bruger det her produkt, den her tørshampoo. Og i dag så vil jeg lige prøve den her Heavenly Volume. Jeg ryster altid produktet, før jeg putter det i. Og så starter jeg egentlig bare med sådan min midterskilning, som jeg faktisk altid har. Men ja, som sagt, starter i midten. Sprøjter i sådan 20-30 cm fra min hårbund. Like this. Så kan I fornemme, at mit hår bliver sådan lidt grønt. Og før jeg gør noget, så går jeg faktisk bare videre til den næste sektion af hår. Så jeg deler det lige op her. Like this. Og næste sektion af hår. Og det her dry shampoo, det går ligesom ind og sådan opsuger fedtet for håret. Så man ikke ser ud til at have lige så sådan greasy og fedtet hår. Det er virkelig et genialt produkt, synes jeg. Og så gør jeg bare det samme herovre i den her side. Så er jeg kommet tørshampoo i hele min hovedbund cirka. Så har jeg lige lavet det sidde i sådan et halvt til et helt minut. Og som I allerede kan fornemme, så har det tilføjet rigtig, rigtig meget sådan fylde til mit hår. Men som I kan se, så er der stadig sådan det her pulveragtige i. Jeg ligner lidt en gammel dame lige nu. Men det kan vi gøre noget ved. Man skal bare begynde at sådan massere produktet lidt ind i håret. Watch and learn. Jeg ryster også altid håret faktisk. Okay, det reddede faktisk rimelig meget mit hår. Jeg tror, at det, jeg manglede, var noget fylde op i hovedbunden. Er vi enige, Mika? Det var fuldstændig det, jeg tænkte i hvert fald. Ej, må jeg gerne prøve at bruge det her dit hår? Hvorfor? Hvad? Jeg har ikke sådan rigtig fedtet hår, har jeg? Det er, sådan, det er allerede sådan vasket og tørt. Hvornår var det meget gavl, hvad? Mika behøver ikke. Men I kan virkelig, altså jeg tror, I kan fornemme det. Så selvom jeg havde tænkt mig at glatte det, så føler jeg faktisk ikke rigtig, det er nødvendigt nu. Ej, nu ved jeg, hvad jeg har lyst til. Jeg har lyst til at flette mit hår. Det gør jeg aldrig. Nej, jeg ved ikke helt, jeg føler, at jeg ligner en sådan en mælkekone. Men det er også meget cute. Okay, så fik vi ordnet mit hår. Tak til Baptiste for at samarbejde med mig i den her video. Som sagt, så er det et produkt, jeg elsker og har brugt i lang tid, også før vi har lavet samarbejde. Og jeg tænker også lige at linke ned i beskrivelsen, hvor I kan købe de her produkter henne, hvis I har lyst til at tjekke dem ud. Ellers kan I få det i sådan magetasser normal og sådan nogle butikker. Hair done, makeup done, clothes done. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at tage nogle billeder. Okay, vi prøver at tage nogle billeder herinde i stuen, som ser super nice ud. Jeg har en lille. Ja, den er god med dig. Han siger også hej. Kameraet går lige om lidt ud, men I kan lige se nogle billeder, vi har taget her over skærmen. Wow, hva'? Wow. Jeg skal have nogle pakker nu, inden alle pakketing lukker. Og det sidste, jeg magter lige nu, er at gå udenfor. Jeg ved ikke, hvad filen det er, jeg ligner. Mika synes lidt, jeg ligner et telt. En omvandrende dyne. Nej, det ligner lidt sådan en figur fra Among Us. Sådan en rund mærkelig figur. Nå, men jeg har i hvert fald pakket mig rigtig godt ind. To trøjer og det hele. Fordi jeg skal ud i kulden, og det magter jeg slet ikke. Men lad os komme afsted. Hej hej. 2 hours later. I'm alive! Hej. You did it! Jeg har hentet en pakke fra noget, der hedder Cotton Shop. Og det er simpelthen en pakke med hundetinglinger. Så den tænker jeg lige, at jeg vil sætte mig ned og unbox sammen med jer. Smooth, jeg lige tager mit tøj af her på. Vi har fået en pakke hjem til dig, ikke også? Er du excited? Vi har købt tandpaste. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det er sådan nogle kedelige ting, vi har købt hjem til ham. Nå, hvad er det, Balu? Åh, den er god. Er det, Balu? Hey! Han er lidt bange for den. Det er en lidt anden bluse. Ja, han er lige lidt lejse. Ikke godkendt endnu, men den matcher sygt godt til din bluse, hva'? Den er altså okay, Balu. Ej, det her har jeg glædet mig til. Det er en mega dyr kam. Men det er sådan en rigtig luksuskam, som skulle være rigtig blød igennem hårene. Som ikke beskadiger hårene. Ja, hvor er det dygtig. Her er et tandpastasæt med alle mulige ting og tandpasta. Okay, så er noget, som jeg også er rigtig excited over, som jeg håber kommer til at passe på Balu. Ja. Det er en sele. Og vi har seriøst bestilt en sele hjem til Balu helt i starten, da vi fik ham, men den var alt for stor. Ej, den skal nok passe. Den passer da fint. Skal vi prøve at tænde på? Ja da. Vi har købt flere tissetæpper, fordi Balu han tisser alt for meget i det hele taget. De her de er meget gode, så gør det ikke noget, hvis han sådan kommer til at tisse lidt for bare han gør det på dem her. Jeg ved ikke med den her. Åh, den kommer der på. Nej, men det var forkert. Nej. Jeg lige have den af igen. How will you see? Så har vi også købt en lusekam, fordi vi tænkte, den ville være ret god til sådan foran ved øjenområdet og sådan noget. Bare sådan en lille kam, ikke at han har lus eller noget, men den er meget god måske at have. Så har vi købt en lille jakke til ham. No. Ej, han passer! Se! Den passer da helt fint, og nu kan man have den her, i stedet for at man bare river ham i halsen, når man går tur. Hvad var du? Ej, hvor ser du dejligt ud. Ej, hvor ser jeg nu ud. Han er i chok. Okay, vi går lige hurtigt igennem de sidste ting her. En valpeshampoo. Det lille kød, ben, spide ting. Så har vi noget øjenrens. Og til slut så har vi noget ørerens. Så det skal vi altså lige have brugt på, både det der øjenrens til sådan løbeøjne. Og så sådan øredrupper, fordi man klør sig så meget i ørerne. Vi starter lige med øjnene, så kan du tage ørerne, okay Mika? Yes. Kan du være rolig? Du er så dygtig. Hej smukke, han kan overhovedet ikke lide det her. Eller også er han bare lejesyg. Nu holder jeg lige dit ansigt lidt, ikke også? Hvor er det dygtig. Fik jeg noget vand rundt i munden? Jeg ved det ikke.
Baloo? Nej, slip. Du skal bare åbne hans mund og tage det. Shit, det er farligt med sådan en hund. Baloo er meget legesyg, men vi prøver at gå igennem hans krop med den her børste. Kom, Baloo. Du er da helt legesyg. Okay, nu prøver vi med det her ørerens her. Han er bare lidt for hype. Nej. Den skal ret langt ned, tror jeg. Og så skal du massere det. Yeah. Dygtig. Vil du finde en god bid til dig? Så mangler vi bare et øre nu. Og så satser vi seriøst bare på, at det der bare gør alting, så han ikke kommer til at klø i sit øre så meget. Jeg tror, det er noget, der skal i sådan flere gange. Ja, det tror jeg også. Dygtig. Okay, godt gået, Mika. Godt gået, Baloo. Du er så dejlig, du er så god. Bid os lidt, men altså, vi klarer den. Det sidste, vi skal gøre, er at børste hans tænder. Okay? Bare sådan en pleje, der bliver ved. Det er bare pleje, og han gider bare ikke mere nu. Det er jo en lille skønhed, så langt vi har gang i. Det er bare en lille smule tandpasta, der er på. En mini smule tandpasta. Hvordan børster man tænder på en hund? Ej, jeg tror faktisk godt, at den her kan lide det. Dygtig. Var du dygtig? Det klarer han da meget godt. Altså, den kommer nok ikke til at holde evighed, den her tandpasta, fordi han bare bider i den. Men jeg har ondt i en tand herinde, og det gør bare ondt, når jeg gaber. Øj, jeg er så træt. Klokken er blevet 11:30 nu, og jeg skal sove, og det skal være lige nu. Jeg skal lige have det her makeup af, og så skal jeg lige have børstet tænderne. Jeg overvejer faktisk lidt at sove med de her flætninger i. Så kan det være, at jeg vågner op med krøller. Tusind tak, fordi jeg har set med i den der video. Håber, jeg synes, det endnu en gang var en super hyggelig vlog. Jeg elsker at vlogge. Det er sådan en af mine favoritvideoer. Ja, får jeg bare lov til at følge lidt med i vores dag. Hygge lidt rundt. Håber i hvert fald, at jeg synes, det har været hyggeligt. Og så ses vi bare lige om lidt, enten på Shazza Mika-kanalen eller her på min kanal. Hej!